Hej og velkommen til NFL og Vin, programmet hvor vi snakker om NFL og drikker vin. Jeg sidder her og hedder Malik Bramsen og glæder mig til torsdag aften, hvor årets nye sæson af NFL skydes i gang. Og jeg sidder her selvfølgelig ikke alene, jeg sidder sammen med Benjamin Lund Andersen, som er min medvært her på podcasten. Og lad os lige skåle og sige velkommen til lytterne. Ja, det synes jeg også, så frem der er nogle lyttere, men en eller anden er der vel, der kommer til at høre det her. Skål. Hvad er det, vi har gang i her, Malik? Jamen, vi har en podcast, som vi har valgt at starte op for at snakke rigtig meget om NFL. Fordi vi er to NFL-nørder, der bare har lyst til at snakke rigtig meget om det. Ja, så pointen er i virkeligheden, at indtil nu, de sidste mange år, har vi snakket en hulens masse om NFL, og vi har en masse holdninger til det hele. Og i år tænkte vi, hvorfor ikke dele alle de holdninger med måske ligesindede folk derude. Og måske er der nogen, der rent faktisk ender med at få et eller andet ud af det. Det vil jo være et eller andet best case scenario, men lad os se. Om ikke andet, så er det for at have det sjovt. Ja. For at drikke lidt god vin og snakke med folk. Og det er noget, vi kommer til at køre hver uge, og programmet for hver uge, det er meget simpelt. Vi går igennem de 5 kampe ud af de 16, der er. Bortset fra, når der er bye week, så kører vi stadig 5, bare ikke ud af 16 kampe. Og så ser vi på spreadet, hvem der vinder hver uge af de 5. Og Benjamin, vil du forklare os lidt mere om, hvad et spread er? Jo, det vil jeg meget gerne. Og derudover vil jeg også forklare, hvorfor det lige nøjagtigt er 5 kampe, vi har valgt. Og det er jo simpelthen fordi, at der i Las Vegas kører det, der hedder Westgate Super Contest, som er en konkurrence, hvor man betaler $1,500 for at være med, og så vælger man hver uge 5 kampe against the spread, som det hedder, og det kommer jeg tilbage til, hvad det betyder for dem, der ikke ved det. Og så er det simpelthen den, der i enden af sæsonen har den bedste record, der vinder den store præmie. Og sidste år var første præmien på lidt over $900,000. Vi deltager desværre ikke, men vi synes bare, det kunne være sjovt at ligesom måle os op mod dem, der rent faktisk gør. Og for at komme tilbage til, hvad against the spread er, det er selvfølgelig et betting-term. Og når man better på amerikanske fodboldkampe, så er det ikke ligesom normal fodbold, hvor man enten better på det ene eller det andet hold, og den også kan blive uafgjort. Som standard, så har et hold en eller anden favoritratio. Så for eksempel i den her uge, så på torsdag kigger vi på en kamp. Carolina Panthers spiller ude mod Denver Broncos, sidste års Super Bowl matchup. Og Carolina er pt. 3 points favoritter. Og det vil sige, hvis man vil spille på Carolina minus 3, det vil sige, at de skal vinde med mere end 3 point, så får man 81 gange sine penge igen lige pt. Normalt er den omkring 91. Og hvis du vil spille på Denver plus 3, så får du så nu 2,05, kan jeg se. Men ellers vil det også være 91. Så det er ligesom der bookmakerne siger, at det her, det er det vi forventer kampen ender på, det her midten er. Og du kan vælge den ene eller den anden side, og det betaler du så en lille smule vigorish for, kan du sige, hvis nu bookmakerne var på rette spor. Ja, altså på dansk så kalder man det handicap, og det svarer ligesom til det ene hold er bagud eller foran fra start. Ja, og det tror jeg egentlig, at det for nu på betting-lektionen, det vil ikke så meget ind i. Vi vil meget hellere snakke om selve kampen, og som Malik sagde, så bliver det fokus frem efter. Vi er selvfølgelig meget åbne for input, hvis der rent faktisk er nogen, der kommer til at lytte med. Så vil vi meget gerne høre, hvad I kunne tænke jer, vi snakkede om. I kan ikke få os til at holde kæft. Den request, den lykkes I ikke med. Men hvis jeg har forslag til, hvad I skal snakke om, så vil vi meget gerne høre det. Ja. Og de kampe, vi kommer til at gå igennem i dag, det er først og fremmest starter vi ud med at snakke om Panthers mod Denver. Carolina Panthers mod Denver Broncos, sidste års Super Bowl. Og det er jo noget af en kamp, som vi har glædet os til, som bliver den første. Og grund til, at vi snakker om den, det er ikke kun fordi det er nu på torsdag nat kl. 2:30. Det er også fordi, at det er en rigtig lækker bisken for os NFL-nørder og odds-nørder. Vi har set en rigtig god linje i den. Ja, og det er jo, vi kommer tilbage til, hvem vi har i kampen. Bare lige for at gå de resterende 5 igennem, så kommer vi til at snakke om Cincinnati ude mod Jets. Det er på søndag. Chargers ude mod Chiefs. Chargers er jo Maliks hold. Vi prøver at lade være med at være biased. Så snakker vi Packers ude mod Jaguars. Og sidst, men ikke mindst, så snakker vi Bears ude mod Texans. Så det er de 5 kampe, vi kommer til at gå igennem. Og vi tager dem egentlig bare fra toppen af. Vi kommer til at bruge cirka 5 minutter per kamp. Det bliver primært en snak om matchups,
For NFL er i bund og grund et spørgsmål om matchup, X's and O's. Ikke så meget om, hvor god form en pågældende spiller lige er i, og nu er vi helt vilde med ham her, og ham derovre, han er dum. Det er mere et spørgsmål om, hvordan matcher hold A's forsvar op mod hold B's angreb, og omvendt. Så det er egentlig det kommer ned til. Det glemmer folk tit, når de snakker NFL. Så er det sådan noget, så snakker de, Panthers, dem kan vi helt vildt godt lide, for Cam Newton, han er bare vildt god. Og så glemmer de egentlig at forholde sig til, hvem står på Panthers offensive linje mod Denvers sindssyge forsvar, eller på den anden side af bolden. Og det er noget af det, vi vil prøve at dykke ned i. Og så nogle andre ting selvfølgelig, nogle statistikker fra sidste år osv. Men lad os bare prøve at tage den fra toppen og hoppe ned i Panthers mod Denver. Malik, dine initiale tanker om den kamp? Yes, først da jeg lige så den her på programmet, så tænkte man jo bare først og fremmest, jeg skal holde mig vågen. Det er 2:30 torsdag, og det her det bliver en kamp, jeg ikke kan undgå at se. Og så tænker jeg bagefter, men hvem vinder? Og først og fremmest så tænker man jo, at det bliver måske bare Super Bowl-mesterne. De overraskede jo mange sidste år til Super Bowl. Mange havde Panthers, fordi de havde haft en helt forrygende sæson. Ikke at Denver ikke havde haft det, men Panthers gik jo 15-1. Og Broncos var lidt mere slatne i nogle kampe, og så havde de det her defense, der så gik amok i deres run mod Super Bowl. Og i hvert fald også i Super Bowl var helt fantastiske med ført an af Von Miller. Ja, jeg vil jo sige, at det er muligvis det bedste forsvar, jeg har set i den tid, jeg har set NFL. Fuldstændig vanvittig præstation af Von Miller i Super Bowl og hen imod slutningen af sæsonen. Som vi var inde på lidt før, så spreadet i den hedder Carolina -3. Og det kan man måske undre sig lidt over, når nu de er på udebane mod de regerende Super Bowl champs. Og linjen åbnede der også i Denver, tror jeg, -2-3. Og det vil sige, at der er kommet en hulens masse penge ind på Carolina, der har rykket den, så de blev en favoritter. Det bookmakerne prøver på, det er jo at have lige action på begge sider, så de i virkeligheden ikke gambler, de bare sørger for, at folk gambler, og så tager den lille kommission, der er på hvert bet, i form af den vigorish, der er på spreadet. Nå, nok om det. Jeg ser hvad der hedder grund til, at Panthers er favoritter i den her kamp, som værende ligesom et resultat af de tab, som Denver har måtte lide. Og her snakker vi jo, en ting er på angrebet. De har mistet Peyton Manning, han er gået på pension. Og der er der nogen, der vil sige, at Peyton Manning han spillede også som slatten arm sidste år, og det vil de have fuldstændig ret i. Han spiller ikke nogen god kamp i Super Bowlen. Det der bare er forskellen på ham og Trevor Siemian, som er kommet ind og spille, er, for det første så har Trevor Siemian kastet, jeg tror det er 1 eller 0 kast i sin NFL-karriere i en regular season kamp. Og 2, så det Peyton Manning gør udover at kaste bolden, som han så ikke gjorde særlig godt, men det han gør super, super godt, det er at styre angrebet. Og kalde en masse spil i hotlen, kalde til de rigtige løbespil og kalde til de rigtige kastespil, som han kan kaste på meget specifikke tidspunkter, og så tager han ikke for mange chancer og smider bolden dumt væk. I hvert fald ikke, det gjorde han ikke i Super Bowl, når en enkelt interception. Og det er det, som han tilfører holdet, som Siemian ikke gør. Ja, men inden vi lige går til forsvaret, som jeg egentlig synes er det vigtigste og mest elementære i den her kamp, så i forhold til Siemian, så må man jo også sige, at han har jo slået nogle gode gutter af holdet, selvom man ikke giver meget for hverken Paxton Lynch eller Mark Sanchez, så har Mark Sanchez altså en del playoff-kamp på CV'et, og har altså spillet på nogle gode hold. Både i Jets og i Eagles har han gjort det okay. Og når du går ind som Siemian, som helt ny, som NFL-spiller i hvert fald, så synes jeg stadig, at det siger noget, at han i training camps og i preseason slog sig fast som starter for det her hold. Ja, men det synes jeg, du har en god pointe i. Jeg synes bare, at man skal ikke undervurdere, at der er et drop-off i hvert fald i den NFL QB IQ, der bliver mistet fra Manning. Der er formentlig noget mere armstyrke, men til gengæld spiller man mod et vanvittigt forsvar i Panthers, hvor man ikke skal tage mange forkerte beslutninger, for at bolden den er 6 point den anden vej. Det er rigtigt. Men du har en god pointe i det, der måske egentlig er allervigtigst, og som jeg tror, nogle folk overser, når de kigger på den her kamp. Og det er det sindssyge forsvar, som Denver havde. De har altså lidt nogle tab. Ja. Jeg synes jo det især det er Malik Jackson, som var fantastisk hele sidste år, og også i Super Bowl. Selvom Von Miller selvfølgelig stadig er her og har stjålet billedet de sidste mange år,
Marcus Ware har også stadig, men Malik Jackson, han var altså en vigtig del af det pass rush, der kørte sidste år. Ja, det er jeg fuldstændig enig i, fordi at, de spillere, man ser typisk, det er jo, nu snakker vi Von Miller og Ware, som er på ydersiden af forsvaret, og er dem, der mest naturligt kommer efter quarterbacken. Men for at de skal have nok plads at operere på og få nogle one-on-one matchups, så kræver det, at der er nogle store gutter inde i midten, som skaber noget ballade og nogle mismatches. Og her var Malik Jackson altså bedst. Ja. Et kæmpe bedst. Og han bliver nu erstattet af potentielt en rookie i Gotsis, eller Jared Crick, som er kommet over, som i min optik ikke har det store juice i tanken. Nej. Og det andet helt vildt vigtige tab, de har lidt på forsvaret, det er jo Danny Thurathan, deres middle linebacker, som i min optik er en af de bedste linebackers i ligaen. Totalt undervurderet, men flyver rundt fra sidelinje til sidelinje og tackler runners, er en god cover linebacker også, og som spillede en super god Super Bowl. Og de to til sammen, altså de har ikke fået noget ind, der rigtig replacer dem. Nej, og i den dur, så er der også Marcus Ware, som er ved at være over the top, synes jeg. Altså han har noget alder på, og han har måske spillet en af hans bedste sæsoner sidste år også, men set i lyset af, at der var så mange andre, der trak alle de gode offensive linjemænd, og Von Miller, som der jo skal være 2-3 stykker på, så bliver der altså plads til at løbe den anden vej rundt. Og jeg synes, når man så kigger på det nu, så er der ikke så mange til at trække de mænd, som der var sidste år. Nej. Og dermed så bliver han ikke den samme trussel, som han har været før han. Det er jeg fuldstændig enig i, og så ligger du Kelvin Benjamin fra Panthers oveni igen, her og skadet hele sidste sæson. Var ikke en superstjerne i hans rookie-sæson, men gjorde dog en forskel, og han er et stort target til Cam Newton. Og en af de store fordele ved Cam Newton i at have et stort target, det er, at når han kaster bolden off-target, er det tit, fordi han kaster den for højt. Ja, nu snakker vi jo. Ja, Cam Newton, Panthers quarterback, ikke, mod det her Denver-forsvar. Og der er det jo en stor fordel, så at have en høj gut, hvis du typisk kaster bolden for højt. Og jeg synes, hvis man ellers kigger på det, Panthers gjorde sidste år i løbet af sæsonen, fordi ingen tvivl om Super Bowl blev de domineret af Denvers forsvar. Denvers forsvar har så mistet de her brækker nu, som gør, at de måske er lidt nemmere at lege med. Du lægger Kelvin Benjamin ind også. Plus at du lægger det, at de har ikke lige spillet mod hinanden, men den sidste kamp, de her to hold spillede, var mod hinanden. Så de fejl, Denver lavede på angrebet, og de gange Cam Newton holder bolden for længe, det er noget, de har kigget på hele offseason. Ja. Og det er noget, de er klar på. Og man ser det ret ofte, synes jeg personligt i hvert fald, og der er helt sikkert også noget statistik på det, at når to hold møder hinanden 2 eller 3 gange i løbet af en sæson, så skifter det altså meget, selvom de måske har været overdomineret i den ene kamp, så selvom det bare er 2 runder efter, det er de samme hold, det er ingen nye skader, ikke noget, så er det pludselig det andet hold, der har læst rigtig godt på lektionen, eller føler sig snydt. Og, altså man så det jo så sent som sidste år med Panthers mod Atlanta, der vinder 38-0 over Atlanta i deres 15-0 stretch, og så taber de faktisk til Falcons 2 uger efter. Ja, men helt enig, det er aldrig nemt at spille mod det samme hold lige 2 gange i træk, fordi der er så store læringer. Også selvom der så er noget tid imellem, det er jo mange af de samme trænere, og det er mange af de samme spillere. Så hvis vi lige skal runde den af, Carolina Panthers mod Denver Broncos forsvar, så det vil sige Panthers offense mod Denver Broncos forsvar. Ja. Selvfølgelig har Denver Broncos stadig et sindssygt forsvar, og det er ikke sådan, at Panthers kommer til at putte et ton af point op. Men jeg tør godt lægge min hat på bordet og sige, at de kommer til at lægge flere point på bordet, end de 10, de gjorde i Super Bowl sidste sæson. Cam Newton flyttede bolden okay, de fik rimelig mange yards, de havde bolden mest. Der var nogle dumme turnovers, så det har vi været inde på med Von Miller, der kommer på ydersiden. Lidt af det tror jeg er væk, så jeg tror, det vil blive et rimelig lige matchup, og Panthers kigger på måske på lige omkring 20 point vil være mit bud i den her kamp. Og det vil jo sådan være naturligt at sige, fint nok, hvis det er den ene side 20 point til Carolina, og hvis vi så kigger på den anden side, når Denvers angriber bolden, og vi var lidt inde på det, Simeon er bag center, det er ikke længere Manning. Han står bag en jeg har lyst til at sige elendig offensiv linje. Vi har en okay Russell Okung, der er kommet til at spille venstre tackle, men altså Garcia på left guard, Stevenson på right tackle.
Ja, det er ikke noget, der sådan skriger kvalitet, og vi så det jo også sidste år. Manning var jo under ekstrem pres hele tiden. Ja. Nu putter du en mand ind, som ikke har den fodbold-IQ, som Manning har, og forventer, at han mod et af ligaens bedste forsvar sidste år skal tage de rigtige beslutninger. Og sidste år, der var hemmeligheden i hvert fald i Super Bowl for dem at komme hurtigt af med bolden konstant, og det var Manning enormt dygtig til, fordi han netop fik sådan en Luke Kuechly lige i smasken hver eneste gang, og det kommer de altså til at få igen på torsdag. Men Simeon, det kræver altså en del træning at leve op til NFL-pace og få komme hurtigt af med bolden. Fuldstændig, og den der offensive linje bliver jo i min optik, som de også gjorde i Super Bowl i virkeligheden, totalt overrumplet af Cameron Short især, som spiller en fantastisk Super Bowl. Og hvis Panthers går hen og vinder den kamp, så bliver han jo MVP, altså ligesom Miller ville ende med at gøre det på den anden side. De har Star Lotulelli ved siden af ham inde i midten, Coney Ely og Charles Johnson på defensive ends, en super front. Og så med Luke Kuechly, Shaq Thompson og Thomas Davis på backerne. Det er en af de bedste front sevens i ligaen. Det var det sidste år, det er det igen. Så det mismatch tror jeg, vi kommer at se i meget, meget høj grad nu med Simeon bag center. Der hvor man kan sige, at Panthers har tabt siden sidste år, det er på cornerbacks. De havde Josh Norman sidste år, en af ligaens bedste cornerbacks. Hvis ikke den bedste. Hvis ikke den bedste. Han er væk. Nu kigger vi på 2 rookies. Vi kigger på Worley og Bradbury over for Emmanuel Sanders og Demaryius Thomas, som er 2 super solide receivers. Ja, og som har savnet en quarterback, der kunne kaste den helt derned, hvor de kunne løbe til. Ja, og det er rigtigt. Det er rigtigt. Så det er den caveat, der er på den her, på Denvers side. De har receiverne til at slå de rookie cornerbacks face-up. Det i sidste ende her kommer ned til, vil jeg sige, er Panthers front seven mod Denvers O-line. Og i sidste kamp, de møder hinanden, er det jo ikke, fordi Denvers angreb laver mange point. De får jo mange af deres point fra forsvaret. Bestemt. Og fra god field position. Så mit hoved kommer ned til, at Panthers kommer til at lave flere point i den her kamp, end de gjorde sidste år. Denver kommer ikke til at lave flere point på angrebet. Jeg tror, de kommer til at lave flere fejl. Og jeg tror egentlig, når alt kommer til alt, så linjen Panthers -3 er det er simpelthen det er alt for lavt. Jeg tror minimum Panthers, de tager den her kamp med touchdown. 7 point. Lige der omkring 6-7 point, ikke? Så. Så summa summarum, så er Panthers -3 over Denver vores første pick i den her uge. Godt. Men det var første kamp på programmet. Vi skal også lige huske at skåle. Så vi glemmer at drikke vin i kampen mod NFL. Ja, og det er jo NFL og vin, og hvis der er nogen, der lytter, der drikker vin også, så skål til. Højst sandsynligt ikke, men anyway, næste kamp på programmet er Cincinnati mod Jets. Linjen hedder PT Cincinnati -2,5 ude mod Jets. Og Malik, vil du starte med at tage os igennem den? Ja, altså Jets mod Bengals, en rigtig spændende kamp endnu en gang. Og jeg synes lidt her, der har vi snakket rigtig meget om Jets hele den her offseason, at de bliver bedre, og de har et rigtig solidt hold. Og sidste år missede de lige nøjagtigt playoff. De blev 10-6 sidste år. Men havde altså holdet til det at komme i playoff sidste år, synes jeg personligt. Men tabte altså til Bills i aller sidste kamp. Og måden Bengals røg ud på, det var jo i playoff med den her fantastiske kamp, som de spillede mod Steelers. Og tabte med 2, var det i nogle af 18-16 i de sidste sekunder efter det lignede, at kampen var fuldstændig i sækken. Og det var jo efter Hill lavede en rigtig dum fumble, og så troede de alligevel, at de havde den, før at de Vontaze Perfect så laver nogle rigtig dumme fejl og får penalties til først 15 og igen 15, så de Steelers ryger helt ned i field goal range og scorer. Ja. Men lad os hoppe ind i kampen. Lad os hoppe til i år. Og hvis vi starter med at kigge på Jets angreb mod Cincinnati's forsvar, så det første, der springer i mine øjne i hvert fald, det er Jets kombination af wide receivers, som jo er den samme som sidste år med Brandon Marshall og Eric Decker. Og de to, det er altså noget, der kan skabe et mismatch for forsvaret, de skal tage sig af. Jets har ikke den bedste quarterback i verden i Fitzpatrick. Han er serviceable,
Han har en fin arm, og han kan lave nogle gode kast. Han laver også en helvedes masse fejl, og nogle gange på dumme tidspunkter. Han havde ikke sin bedste kamp mod Bills i slutningen af sidste år. Men han har altså de her 2 wideouts på ydersiden, som kan gøre skade på de fleste forsvar. Og som matcher ret godt op mod Cincinnati's forsvar med Pac-Man Jones på den ene side. En fin cornerback, lidt op i årene, men stadig okay. Jeg tror ikke, han kan matche fint op med Marshall one-on-one. Og at det er formentlig ham, der kommer til at skal dække ham op, og det tror jeg ikke på, at han kan gøre ordentligt. På den anden side har du dækker mod Kirkpatrick. Det ser jeg også som et klart mismatch, som Fitzpatrick bør kunne udnytte. Og man så det jo gang på gang sidste år, at både Dækker og Marshall fik Fitzpatrick til at se god ud. Ja, de har, altså Fitzpatrick er ikke verdens bedste, men du ved ligesom, hvad du får. Hans bundniveau er ret højt, synes jeg. Og når du så har de her 2 wideouts, der er så outstanding, som de er, og har været gennem hele deres karriere, så har du altså et våben på begge sider, som de færreste NFL-hold har. Ja, så klar mismatch på ydersiden til Jets fordel. Og hvis du så kigger på, hvad Jets egentlig har fået ind siden sidste år også, så kigger du på Matt Forte, som var skadet et stor del af sidste sæson, tidligere Bears-spiller, men stadigvæk en fantastisk running back. Det er han helt sikkert, og både running back og som receiver også. Han er super receiver ud af flest receptions, running backs med flest receptions. Super receiver ud af backfielden, og altså vi snakker om et Jets angreb sidste år, der fik Chris Ivory til at se ud som en superstjerne på tidspunkter. Ja. Og dermed fortsætter en klar opgradering, så frem han kan holde sig skadesfri. Hvis vi kigger på den offensive linje, så er der nogle huller. Højre siden med Giacomi og Winters er ikke den bedste. De har fået Ryan Clady ind på left tackle fra Denver. Du har Mangold på center, og du har James Carpenter på left guard, som er en super stærk venstre side, som du nok vil se dem komme til at løbe en del over. Og også beskytte Fitzpatricks blindside ganske fornuftigt. Der er Geno Atkins, du skal forholde dig til fra Cincinnati's forsvar, som er super stærk ind over midten. Han kommer formentlig også til at skabe nogle problemer. Spørgsmålet er, om det er nok. Jeg vil sige også på linebackerfronten, Vontaze Perfect, en superstjerne, laver kæmpe hjerneblødninger, gjorde han i playoff sidste år, og derfor også på grund af hans hjerneblødninger suspenderet. Så han behøver de ikke forholde sig til et slag på linebacker-korpset til Cincinnati. Til gengæld har de fået Carlos Dansby og har stadig Mauluga, som er solide linebacker. Solide linebacker, enig. Og jeg tror heller ikke, at Jets kommer til at lave tonsvis af point, men igen så kigger vi på et hold, der kommer til at flytte bolden på ydersiden, og med Forte hen over venstre siden og nogle korte kast i forskellige mismatches, de kan komme til at skabe. Så jeg tror, vi kigger på Jets hold, der kommer til at lave nogle point også på hjemmebane her i starten af en ny sæson og sultne. Så igen, vi kigger på lige over 20 point i min optik i hvert fald, som minimum. Og hvis vi så prøver at vende den om, og så siger Cincinnati's angreb mod Jets forsvar. Hvad kigger vi så på der, man ikke? Så kigger vi på den klassiske Andy Dalton og AJ Green, som vi har haft et par år. Det evige våben for dem i efterhånden 3-4 år. Og det er jo en rigtig stærk kombination, og har været deres våben mod rigtig mange hold. Problemet er bare mod et hold som Jets, så møder de altså Øen Reeves, og han kan altså virkelig om nogen dække AJ Green op. Og så har vi en Tyler Eifert, som var outstanding sidste år, og som Andy Dalton rigtig godt kunne lide at kaste til, men har været skadespladet. Og er ude i de første 6 uger, så et kæmpe tab for Cincinnati og mangler ham. På venstre siden Marvin Jones og Sanu sidste år. Hvor er de hen? De er der ikke. Du kigger på LaFell. Du kigger på Taj Boyd, en rookie. Ja, altså LaFell har jo gjort en okay karriere i NFL, men bestemt ikke noget. Man har altid håbet på ham i Panthers, fordi der ikke var så mange andre. Men det er bare ikke en god nok grund til at være en god wide receiver. Nej. Så der tror jeg ikke, at de skal lede efter pointene. Så har de selvfølgelig 2 fantastiske running backs, synes jeg. Ja, de har en god tandem. Jeremy Hill og Giovanni Bernard, der virkelig kan løbe specielt ind over midten. Ja, men det er jeg meget enig i. Og så ind over midten, det er jo så der, at blandt andet Wilkerson, Williams og Richardson, altså en helt fantastisk D-line hos Jets.
Ja, det er klart, at de har mistet Damien Harrison, og det er et problem for dem, især i løbeforsvaret. Og Cincinnati har en okay linje, de har nogle huller i den, men overall en okay linje. Men jeg er enig med dig i, jeg tror stadig, at kombinationen af Leonard Williams, Wilkerson og Sheldon Richardson, det bliver svært både at løbe mod, og det bliver svært at beskytte Andy Dalton alt for meget imod. Så jeg vil også sige, for sådan at summere op på den, at på ydersiden, ja, Adrian Gina er en superstjerne, men han er imod tidligere ligaens bedste corner, og det kan han muligvis blive igen i Reeves. Han er i hvert fald en top 3, og det kan blive en meget, meget svær matchup, især fordi, at Reeves kan få hjælp, for der er ikke nogen over på den anden side. Nej. Det er ikke sådan, vi kigger på Marvin Jones og Sanu på den anden side, så der er ikke så meget i det angreb ud over Green og så deres running backs, og med den D-line, så tror jeg, at de running backs, de får det svært. Bagenden af Jets forsvar med Calvin Pryor og Gilchrist er også er ganske fornuftigt, og et okay set linebacker. Så jeg tror, altså hvis vi siger, at Jets de kommer til at få over 20 point, så tror jeg, at vi kigger på Cincy, som måske kommer op og snuse til 20 point, men heller ikke mere end det. Og derfor, det er jo også derfor, vi har valgt Jets, kan vi afsløre. Ja. Jets plus 2,5 som et af de her 5 spil. Det er vi helt enige i. Ja. Og lige til den sidste ting tilføje på den også er Todd Bowles, head coach for Jets, første år og sidste år, gør det ganske godt og har et ledet forsvar, især til tider. Og jeg tror et år mere for ham. Altså nu har han et år under bæltet og kommer ind i en ny sæson, har været der over et år nu. Og det tror jeg kommer til at gøre en verden til forskel for det her forsvar også. Altså jeg tror, at de bliver ikke sjove at møde, slet ikke på hjemmebane i New York. Ej, lidt ligesom Zimmer i Vikings, så har han altså fået bygget noget helt unikt op i det her forsvar. Ja. Så Jets på hjemmebane, det tror jeg er et godt bud på en... Så Jets plus 2,5 har vi. Skål på det. Skål. Og lad os egentlig bare hoppe direkte videre i vores tredje kamp. Chargers ude mod Chiefs, og Malik, det er jo dit hold. Det er det, og det er måske derfor, jeg ikke skal sige alt for meget om det, men jeg har alligevel lige tænkt mig med som intro at sige, at week 1, der kan alting ske. og det tror jeg er lidt nødvendigt, inden man går ind til den her kamp, men jeg synes, at week 1, der er så mange x-factors i alle de her kampe, og derfor er det også nogle gange ret spændende at gå ind og se på, hvor er det de store spreads ligger, hvem er det, der er kæmpe favoritter, og hvorfor er de det? Er der virkelig så meget grund til, eller er de bare blevet hyped i offseason, og hvem ved egentlig, hvor gode alle holdene er i week 1? Ja, og det synes jeg jo er en super god pointe det her, fordi og det rejser også en lille snak om det her betting-teori, fordi Chiefs er favoritter i den her kamp. Det vil jo være de første til at afsløre. På spreadet er de minus 7. Det vi kommer til nu allerede, kan jeg godt afsløre, er at anbefale Chargers plus 7. Og det er jo ikke fordi vi nødvendigvis tror, at Chargers de vinder den her kamp. Men nogle af os gør måske. Men plus 7 er bare meget i en week 1 kamp imellem divisionsrivaler. Divisionskampe er typisk dem, der har allermest grit og bliver spillet tæt. Og der er plus 7 i en week 1 bare meget. Også med det matchup, vi kigger på her. Ja, Chiefs sidste år, de blev jo 11-5. Og det er jo en god record. De kom i playoff. Det kan man jo godt se, at hvorfor skulle de så ikke vinde over det nok det tredje dårligste hold i ligaen, baseret på sidste års rankings i hvert fald. Men der er jo også lige det her lille abadabai med deres 11-5. Det er, at de sidste 7-8 kampe, det var altså mod nogle rigtig dårlige hold. Det var Raiders, Browns, Ravens, Chargers, Raiders igen, Bills og Chargers igen. Altså, det var nogle forholdsvis nemme modstandere. Ja, nu, altså Raiders, der er måske nogen, der vil tænke, det er ikke et super dårligt hold, og de er også hypet helt vildt her i offseason. Og det er også rigtigt, men sidste år var de ikke nogen prangende modstandere. Nej. Så den pointe holder rimelig meget vand. Man kan sige, Chiefs de slår Broncos, men Broncos spillede rigtig mange tætte kampe, og på et eller andet tidspunkt, der skulle de jo tabe, og gjorde det også flere gange.
Og så er jeg helt enig med dig i det. Down the stretch, de kampe Chiefs vinder, der er sgu nogle letkøbte imellem, og det gik jo heller ikke værre bedre, end at de måtte ud i første runde i playoffs. Ja, men lad os starte med holdene, og lad os starte på den offensive side af Chiefs, hvor jeg synes noget, man lige skal nævne, det er i hvert fald Jamal Charles, deres nok allerbedste spiller, ikke ser ud til at starte i week 1. Det ser ud til at blive Spencer Ware, en dygtig running back og en god goal line back, men slet ikke den samme kaliber, som Jamal Charles han er. Og det er et kæmpe tab for Chiefs, som jo har bygget meget op omkring deres løbespil, og i med en god offensiv linje, og en Alex Smith, som lidt ligesom Fitzpatrick har et højt bundniveau, men heller ikke har verdens højeste topniveau. Er meget den her game-koordinator, der godt kan lide at give den til Charles. Ja, og det fornærmer jo nok ikke nogen at sige, at Chiefs er et dink-and-dunk offense. Nej. De løber bolden, og så kaster Alex Smith den kort. Ja. Og det er basically det, de gør. Og Alex Smith var jo tidligere first overall pick i, jeg tror, tilbage i 2007 eller sådan noget. Ja, i San Francisco. Ja. Og startede sin karriere rimelig forfærdeligt ud, og så kommer tilbage i Chiefs og gør det godt. Han er en god game manager plus, vil jeg vel kalde det. Men de lever altså på at have et godt løbespil i Chiefs. Deres offensive linje er okay, og kommer i måske heller ikke i de helt store problemer mod en Chargers defensive linje, der har nogle huller. Til gengæld så de korte kast, som Alex Smith han ligesom gerne skal komme med, kan godt blive presset, fordi på ydersiden, der har du altså 2 super solide corners for Chargers. Ja, det har du helt sikkert. Verrett, som var rookie sidste år, og som virkelig er kommet ind med ligaen med et ordentligt indspark. Og så synes jeg også, at selvom vi siger, at forsvaret måske ikke er det bedste, så synes jeg, at en Melvin Ingram og en Corey Liggett er nogle rigtig dygtige linjemænd, og som linebacker synes jeg også, at Tio og en meget spændende person i den meget hårdslående Perriman bliver rigtig interessant at se sammen her. Så bestemt ikke noget så dårligt forsvar, som mange ynder at gøre det til. Nej, og det er jeg helt enig i, og du har også Atachi på den anden side, som synes jeg så spændende ud i mange af de kampe, jeg så med Chargers sidste år. Og jeg tror, at det kommer ned til her, altså Chiefs kommer til at få point. De kommer til at flytte bolden, og de kommer til at dinke og donke. Jeg tror ikke, de kommer ikke til at lykkes med nogle lange spil, så det kommer til at være lange drive, de skal sustain. Og det tror jeg godt, de kan få svært ved med de cornerbacks, vi har på ydersiden med Chargers i Hayward og ved Red. Så altså, hvad kigger vi på af point? Vi kigger måske på lige omkring 20 point. 20-25. 20-25, enig i 20-25. Og hvis vi så vender den om på den anden side af bolden, og så ligesom kigger på Chargers angreb mod Chiefs forsvar, så det første, man bør lægge mærke til, det er jo nok, at du har Philip Rivers under center på Chargers. Ja, og han er jo nærmest den evige undervurderede quarterback. Man glemmer ham lidt, når man snakker top 10 quarterbacks ofte, og alligevel så ligger han der bare altid, og har virkelig haft nogle gode sæsoner sidste år, og han har også haft nogle dårlige sæsoner, det er nok derfor, man glemmer ham, men det er også på grund af den her offensive linje, som han ofte er døjet og tynget under. Han skal rigtig hurtigt af med bolden, og det ser vi også, Rivers er god til på hans helt specielle måde. Men det er altså rigtig vigtigt, når du ikke har en bedre offensiv linje. Til gengæld så har du nogle receivers, og specielt Keenan Allen, som jeg er stor fan af, men også i deres signing, Kelvin Benjamin. Travis Benjamin. Yes. Det ville være fedt, hvis det var Kelvin. Ja. Men Travis Benjamin, som så god ud i Browns til tider sidste år. Specielt på de længere. Og så Inman, som sidste år også blomstrede op i slotten, og havde en del gode receptions og yards i slotten, så bestemt ikke noget dårligt receiver corps. Nej, og hvis du vender den om på, altså så en ting er, på den ene side har vi Rivers med nogle gode receiver at kaste. Keenan Allen er en total up-and-coming stock. Du har den gamle Gates også på tight enden, som måske ikke har noget tilbage i tanken. Og så kigger du på Chiefs. Så Woodhead, der også er god til at... Og en Woodhead, og du har Melvin Gordon. Forfærdelig rookie-sæson, men total hype i offseason. Ja,
Og Melvin Gordon, det er primært på løbet, men Woodhead også skal man slet ikke undervurdere i backfield. God pointe. Og måden han griber den på. God pointe, og hvis man kigger på Chiefs forsvar, så det helt store for dem, det er jo, at Justin Houston, han er ude til at starte sæsonen. Så der, hvor pass rushes skal komme fra, Tamba Hali og Justin Houston, den normale sindssyge duo, der mangler du halvdelen af den. Du har Don Terry Poe op i midten, som er en force, men de Ford på den anden side har lige, hvor Houston normalt skulle være. Det er ikke det samme. Nej, det er bestemt en svækkelse. Så har du så cornerbacken Peters, er jo rigtig dygtig cornerback og vil være på Allen. Ja, og det der jeg måske vil gå ind og udfordre lidt på, fordi Peters han er hyped. Ja. Han er sindssygt hype for sidste sæson og blev Defensive Rookie of the Year og havde, jeg ved ikke, 10 interceptions eller et eller andet. Sidder ikke med tallene foran mig. Men en helt kæmpestor faktor i alle de interceptions, som han fik, som gjorde ham til Defensive Rookie of the Year, var, at folk gik efter ham. Fordi han tager mange chancer, og han gav altså mange store spillere. Og nu sidder jeg ikke med tallene på, hvor mange gange der blev kastet mod ham, og hvor mange store spillere, men jeg er helt sikker på, at vi kan gå ind og finde dem. Og de ligesom vil tale sit tydelige billede. Han er en dygtig spiller, og han er en dygtig ung spiller, men han er ikke den stjerne cornerback, i hvert fald ikke i mine øjne, som nogle analysts gerne vil gøre ham til. Og jeg tror, at alle over for ham er ikke nødvendigvis noget dårligt matchup for Chargers. Nej. Hvor du så har Travis Benjamin, som kan blæse taget af på den anden side over for Gaines. Du har Eric Berry og Parker på safetypladserne, så ikke nødvendigvis et nemt forsvar kan super solid. Men det vi vil egentlig gerne bare vil frem til her også er jo ikke, at Chargers kommer ikke til at blæse over 30 point på tavlen, men jeg tror godt de kan matche Chiefs, og jeg tror godt at de kan komme op på omkring 20 point også, så hvis Chiefs laver 25, Chargers laver 20, så dækker du stadig dit spread, og det ser jeg egentlig som tæt på værende worst case. Og kunne nemt blive sådan en kamp lige i starten af 20'erne, som går ned til sidste possession. Og det er muligt, Chargers taber den, men med de 7 point, du får på kontoen her til at starte med, så synes jeg, at Chargers er den rigtige side at være på her, og en af ugens 5 bedste. Yes. Godt, jamen det synes jeg egentlig, lad os skåle på den igen så. Og lad os skynde os videre til den næste. Ja, vi må næste sidste kamp. Næste sidste kamp, hvor vi kigger på Packers ude mod Jaguars. Ja, og god idé. Lad os se, hvor hurtigt vi kan stryge igennem den her. Fordi den her bør også... Altså den her i mit hoved, udover Panthers mod Denver, at det her er jo en af dem, der er mest lige til. Og der er flere grunde til, at den her den er rigtig god, inden vi kommer ned til X's and O's angreb mod forsvar. Så bare det, at Jaguars er en af de mest hypede off-season teams i år. Og det er de. Og det giver jo en kæmpe lyst til at hoppe modsat. Og sådan er det bare sæson til sæson. Der er altid nogen, der vinder off-season, som man siger. Og det kan enten være, fordi de får en masse gode free agents. Det er ikke så meget det, der er sket her med Jacksonville. Men der er altid nogen, der samler en masse hype op. Og det har Jacksonville gjort. Og jeg tror også, noget af det er med rette. Men nu løber de altså ind i en Super Bowl contender i Green Bay Packers. Med et hold, som ikke spillede op til niveau sidste år. Og det er der flere grunde til. Og det er måske også noget af det, der bliver overset her, når Packers ikke er mere end 4,5 points favoritter mod Jacksonville. Og jeg tror, at nogle af de ting, der bliver overset, det er, Nelson var ude det meste af sidste sæson. Det betød ekstremt meget for Rodgers. Rodgers er en af ligaens bedste quarterbacks, hvis ikke den bedste. Men han havde super store problemer med at adjuste efter han mistede Nelson. Ja. Derudover manglede de totalt deres løbespil. Lazy fatboy. Han var tyk sidste år, og han løb ikke så hurtigt, som han plejede. Det kan man sgu ikke. Og han havde ondt i tåen ret meget. Han havde nogle tåproblemer, og løb bestemt ikke lige så godt, som han gjorde i nogle af hans første sæsoner. Nej. Og så nogle af dem, der var rigtig store forventninger til sidste år, Randall Cobb, der var til Adams, de skuffede fælt sidste år. De manglede Nelson. De manglede Nelson til at tage noget, og især, altså måske der var til Adams ikke den vi har den største fidus til i år heller, men Randall Cobb har jo vist, hvor god en slot receiver han er, og hvis du ikke har en til at tage de lange, så bliver det altså rigtig hårdt at ligge og kæmpe ind i slotten.
Så på den måde, så når Nelson er ude som wideout, så har Cobb bestemt også en rigtig god sæson foran sig. Ja, og for at lige komme tilbage med running backen Fat Eddie fra sidste år, så har han jo tabt sig 10 kilo eller et eller andet i offseason og set super god ud i preseason. Ikke fordi der skal lægges for meget i det, men han ser fedt ud i forhold til, hvad han gjorde sidste år. Han ligner sit gamle jeg, og kan blive en force bag en okay Packers linje. Den hype, der kommer fra Jacksonvilles forsvar, det er på grund af forsvaret. Vi snakker Dante Fowler og Jalen Ramsey. Dante Fowler var jo deres første overall pick sidste år, blev skadet, har ikke spillet endnu, så er de facto en rookie. Og så har du Jalen Ramsey på cornerbacken, som var den bedste cornerback prospect i år, og de har fået Malik Jackson ind, som vi snakkede om tidligere, for den var en superstjerne i midten. Og det er han. Det er nogle super gode additions, det her. Men der er ingen, der har spillet sammen før. De har ikke spillet sammen. Det er deres første kamp. Backenden af deres forsvar med Gibson og Cyprian, deres linebacker-korps, det er overhovedet ikke skræmmende. Amo Kamara på cornerbacken. Ja, og Marco Mata er dygtig, men altså det receiver-korps, du står overfor, det... måske tager han Adams ud af kampen, men han kan nærmest tage sig selv ud af kampen. Ja. Han tager ikke Nelson ud af kampen i hvert fald. Så er der Cyprian på safety-position. Ja, som jeg egentlig godt kan lide, men... Der mangler at blive spillet sammen, og man ser det også ofte med de her hyped hold, der bliver overhyped i offseason på grund af alle de her addings, de laver, og signings, de laver. For eksempel, vi så worst case med Eagles for et par år tilbage, hvor de addede en masse nye cornerbacks og havde det her super forsvar, som bare faldt helt igennem, fordi at det ligesom var en stjerne fra hvert af de andre hold, de havde signet. Og lidt på samme måde her, bortset fra det så også er rookies og redshirts, der kommer til at spille i det her forsvar. Ja, så summa summarum. Jacksonville bliver et hold, du skal holde øje med senere på året. Måske knap så meget i første kamp, og slet ikke særlig meget i første kamp, fordi de møder Green Bay. Og det Green Bay angreb. Hvis vi bare lynhurtigt kigger på den anden side af bolden, det bliver vi også lige nødt til at forholde os til, fordi Jacksonville up and coming sidste år, Allen Robinson og Hurns på ydersiden, måske en af de bedste wideout duos i ligaen. Ja, bortset fra Hurns har glasben, og Hurns har bliver skadet, men Allen Robinson måske en af de mest undervurderede receivers. Ja, og han er endda relativt hyped. Så det i sig selv gør. Men altså, det du kigger på, det er Packers med måske den mest undervurderede secondary i ligaen, med Shields og Rollins på cornerbacks, så du har Burnett og Dix i bagenden. Og det der så også er, det er, jo, Bortles er god, og han skal også nok udvikle sig her med et år mere under bæltet, men det er ikke nogen stjerne offensiv linje, og Matthews og Mike Daniels og Perry, de skal nok komme efter. Og med den secondary, som Packers kigger på, så bliver det relativt svært for Jacks at sætte mange point på tavlen, og det bliver alt for svært for dem at følge med de mange point, som Green Bay kommer til at sætte den her første kamp. Og de mange point, som vi altid har været vant til at se fra Green Bay, men som sidste år var det forsvaret, der ligesom bar dem. Ja. Nu ved vi, at angrebet nok højst sandsynligt er tilbage med Nelson og med Lacy. Og forsvaret, det er det samme, som holdt alle kampene til det sidste år, og gjorde, at Green Bay stadig var contenders sidste år. Ja. Så Packers minus 4,5 bliver fjerde valg herfra. Vi lukker den der. Og springer videre til sidste kamp. Sidste kamp er jo en lille smule kontroversiel. Jeg synes, det var svært at finde den femte kamp. Ja, vi havde en del op at vinde. Vi havde både noget Colts over Lions, vi var lidt glade for. Så havde jeg min egen Bears over Texans, som du også godt kunne lide, men vi skulle vande 5. Og det var Bears. Ja, vi ender jo faktisk på Bears, når jeg kigger på papiret. Den vi havde op at vende også, det var Browns ude mod Eagles, hvor vi snakker et temmelig elendigt Browns hold, men mod en rookie quarterback i Carson Wentz, som muligvis formentlig vil få det svært i sin første NFL-kamp. Men altså, vi ender på Bears, og det er ikke nødvendigvis med min super gode vilje, at vi spiller på Cutler mod J.J. Watt og Jadeveon Clowney og company. Men kan du prøve at tage os igennem, hvorfor det er, vi alligevel ender på dem? Jamen, det er lidt det samme, som vi snakkede og diskuterede lidt om med Chargers Chiefs. Det er week 1. Der er et stort spread. Der er mange x-factors. Vi ved ikke helt, hvad der kommer til at ske i week 1, så det er næsten bedre at være
den tunge side af spreadet end på favoritterne, synes jeg i hvert fald. Og så er ja, bare lige for at bryde ind, så det du henviser til, det er, at vi snakker, at Bears er 6,5 point underdogs ude mod Texas. Yes, så næsten det samme som Chargers Chiefs. Bortset fra, jeg synes, at Bears har bedre hold end Chargers, og har altså en Alshon Jeffrey og en Kevin White, der er tilbage. Var jo rookie sidste år og mega hype, men blev skadet i starten af sæsonen. Så ham glæder mig rigtig meget til at se. Så har de addet Zach Miller på tight-enden, som jeg tror bliver rigtig dygtig. Jeg tror, Jay Cutler glæder sig til at have en solid tight-end, nu hvor han ikke har Bennett mere. Ja, så har de tilføjet Sitten på guard, nappet ham direkte for Packers, fordi de synes, Packers synes 5 millioner var for meget at stikke til Sitten. Det tror jeg egentlig Cutler han er rimelig godt tilfreds med at få ham på sin left guard til at hjælpe Langford til at presse løbet. Det er en rigtig dygtig. Og så har de så mistet Matt Forte, som vi har snakket om tidligere også, en rigtig dygtig running back. Men vi så altså også Langford sidste år, da Forte han blev skadet cirka midtvejs i sæsonen. Han har nogle rigtig gode kampe og være en rigtig solid halfback, så... Ja, så det er i virkeligheden det, vi kigger på, hvis vi kigger på Bears angreb mod Houstons forsvar. For Houston har et godt forsvar. De har J.J. Watt, som er mange... han er småskadet, og det var uvist, om han starter i week 1. Det ser ud til, at han gør. Mange vil kalde ham den bedste forsvarsspiller i ligaen. Det er han potentielt også. Aaron Donald er deroppe, Luke Kuechly er deroppe. Men lad det være det. Von Miller. Han er i hvert fald han er en kæmpe stjerne. Og de har Clowney, som måske ikke også bliver det. Det lignede det, da han kom ud af college. Han levede ikke helt op til det. Nu er han begyndt at skinne en lille smule mere. Men det der er, jeg tror, jeg er enig med dig i, at hvis bare Bears kan købe lidt tid til Cutler, så kan han finde Jeffrey og potentielt White på ydersiden og Miller ind over midten. For det er ikke nogen skræmmende secondary, du kigger på. Med Houston. Jonathan Joseph, han er dygtig. Resten, det er... det er sgu ikke... Det er ikke all pros. Det er det bestemt ikke. Så jeg tror, Bears skal sætte nogle point på tavlen. Jeg tror, det her bliver overordnet en lavt scorende affære. Også, det taler også til, at plus 6,5 er fint. Men de kunne... jeg tror, vi kigger lige under 20 til Bears. Måske en 14-17 point. Men hvis vi så vender den om og kigger Houstons angreb. Og grund til, at det bliver en lavt scorende affære, det er fordi, at vi ikke rigtig kan se så mange muligheder for Houstons angreb. Ja. Brock Osweiler er måske ikke den mest afprøvede quarterback, lad os sige det sådan. Han havde jo en sæson sidste år on and off med Denver, og det er egentlig det, man primært har set til Brock Osweiler. Ja, altså jeg vil jo gerne gå on the air her og sige, at den kontrakt, de vælger at give ham, det er fuldstændig hjernedødt. Ja. 70 millioner dollars, så klart det ikke er det hele, der er garanteret, men altså det er fuldstændig sindssygt for en uprøvet mand, der bliver slået af en Peyton Manning med nudelarm. Vi var inde på, om Peyton Manning har nogle skills ved linjen, og det har han helt sikkert, men stadigvæk. Altså, Osweiler var ikke prangende. Du kan sige, at han har Hopkins at kaste til på ydersiden. Hopkins er en kæmpe stjerne. En af de bedste receiver i ligaen. En af de bedste hænder. Bedste hænder, men han er ikke en, der blæser toppen med et forsvar. Og han står altså over for Kyle Fuller, som godt kan presse ham noget. Især med en relativt usikker Osweiler. På den anden side har du så en Fuller. Tracy Porter er rimelig okay på den anden side, og Amos på bagenden, som nok kommer til at hjælpe over toppen, det er også okay. Og Fuller er rookie. Og det skal også siges, at Bears på forsvaret tit spiller en dyb cover 2, så du kommer ikke til at brænde dem fuldstændig over midten og over toppen, som man så Houston gjorde i deres week 3 preseason kamp, som jeg tror har skabt en del hype omkring det her Houston-hold også, for der connecter Osweiler på nogle dybe passes til Fuller, og det er fint nok, men der møder de altså også et hold, der spiller dem helt op i press. De står helt op i hovedet på dem, og det er klart, hvis Fuller kommer udenom den, han er en total speedster. Hvis han kommer udenom den første mand, så er der jo åben, så skal Osweiler bare kaste den dybt, så skal han nok løbe under den. Men det er bare ikke John Fox' forsvar i Bears. Nej. Altså, det kommer du ikke til at se derfra. De kommer til at have 2 over toppen og lukke ned for de dybe kast. Så det er korte, præcise kast på en uprøvet quarterback. Det er sgu ikke, det lugter ikke af succes herfra. Det lugter af, at de vil prøve som gameplan at løbe den med Lamar Miller. Højst sandsynligt op igennem midten, hvor der altså også er en stærk Bears defensiv. Ikke så langt fra så stærk, som man har set den de tidligere år,
men bestemt. Ja, og det der er værd at mærke, det er vi jo inde på det i første kamp. Danny Trevathan, der røg for Broncos, en af ligaens bedste linebackers, han har så direkte over i hænderne på Bears, og er koblet med en totalt undervurderet Gerald Freeman fra sidste år. Så de har en af de... Det lyder lidt hårdt at sige en af de bedste linebacker-duo, men de har en virkelig, virkelig solid linebacker-duo i Bears, og også nogle de gode coverage linebackers, som hjælper på de korte kast, som Osweiler kommer til at skal tage, og de kommer til at hjælpe med at stoppe løbet med Lamar Miller. Så jeg tror også, summa summarum på den her er, Bears kommer ikke til at lave mange point, men det gør Houston heller ikke. Nej, og så er plus 6,5 et ret godt spread på dem. Ja, og jeg vil ikke undre mig sindssygt meget, hvis Bears rent faktisk går hen og vinder den her. Også bare med det kæmpe hype og den preseason præstation, der har været ved Houston. Altså nu tror jeg lige pludselig, at de er world beaters, og det er de bare i mine øjne ikke. Nej, og det er baseret på off-season, det er baseret på preseason games. Det plejer man ikke at kunne lægge så meget i, specielt ikke fordi, at alle defense ikke spiller op til deres optimale. Man giver sig ikke fuldt ud, man er bange for at blive skadet. Ja, og de schemes, du spiller i off-season eller i preseason, det er jo også, altså det man snakker om vanilla defenses. Der er ikke nogen, der gameplaner særlig meget. Du sender ikke de mest eksotiske blitzes efter quarterbacks, og du lader måske bare dine cornerbacks gå op i en press, fordi så behøver du ikke vise dine zone schemes, som er det, der skete mod Houston i preseason uge 3. Altså. Så det er noget helt andet, når du kommer til egentlig sæsonstart. Så vores femte og sidste pick her, det er Bears plus 6,5 ude mod Texans. Og det giver os jo ligesom en samlet liste, der hedder Panthers minus 3 på torsdag, Jets plus 2,5 mod Cincy søndag, Chargers plus 7 ude mod Chiefs, Packers minus 4,5 mod Jaguars, og Bears plus 6,5 mod Texans. Ja. Så vi har valgt en del kamp på samme tid søndag. Det er den tidlige kl. 19 kamp. Vi har 4 af kampene, og der kan vi jo kun råde folk til at købe Game Pass og følge dem hver især på 4 skærme eller Red Zone. Ja, vi er overhovedet ikke affilieret med noget som helst, men til gengæld sværger vi til NFL Game Pass og muligheden for at se 4 kampe på en gang, som vi selv gør. Ja, stort set hver søndag. Så vi får ikke rigtig noget for at sige det her, men vi har lyst til at sige det alligevel. Og det runder egentlig podcasten af for den gang. Den blev en lille smule længere end egentlig antaget, men vi vil rigtig gerne sige skål, hvis der stadig er nogen, der lytter med her på 52. minut. Glas vin og hele og flasken er sgu også tom. Nå. Men så vil jeg gerne have lov at sige skål i hvert fald, hvis der er stadig nogen, der lytter med. Og som sagt, så vil vi meget gerne høre jeres feedback, så kommenter på YouTube-kanalen, smid os en mail, kommenter de tråde, vi smider op. Ja, skål herfra. Ses næste uge, eller tales ved næste uge til NFL og Vin med Malik og Benjamin.